Vi er tilbage. Vi åbner lige med sådan en her i dag. Og der er sukker i. Ja, det er en almindelig faktor. En rigtig faktor. Ja. Og det er simpelthen sådan, at jeg sidder stadig her. Nu er det så 2 timer siden, jeg træner ben. Og jeg har stadig ikke lyst til at spise mad. Nej. Så vi har kørt bubble shakes. En banan, som vi kommer til at deep-throate lige om 2 sekunder. Må se, du bliver helt excited derovre. Så lige rolig nu. Og så lige sådan en fax eller to her. Det er jo også en feature macros. Det ved, han er ledet op efter bentræningen, kan jeg høre. Ja, nu er jeg tilbage. Nu er jeg ligesom klar, ikke? Hvad hedder det? Så tænker jeg, vi skal se at komme i gang med den her. Det er også fordi, der er kommet emne på den her. Det er lang tid, vi har et emne. Vi har faktisk også spørgsmål. Til emnet? Nej, nå. Ikke til emnet. Men den er så meget fanget folk, den eller ikke. Kan jeg godt tage det her? Hvis jeg knækker mig selv. Jeg er imponeret, hvis du kan. Er klar. Balls deep, ikke? Til roden med vand. Ja. Okay. Nej, det lader vi det andet køn om. Mm. Ja. Hvis jeg nogensinde skulle være som mænd, så skulle det være for tilføjt med en lille tidsmand. Så jeg lige kunne... Så du siger, at du kunne tage den til roden. Præcis. Det var altid relativt. Ja. Nå. Høj volumen versus lav volumen. Ja, det er jo dagens emne. Og nu siger vi bare lige... Jeg siger faktisk bare lige på forhånd, at nu kommer vi også til at tage nogle spørgsmål. Så vi kører lige sådan en medical disclaimer. Fordi der er nogle juicy, pun intended, spørgsmål. Hvad hedder det? Jeg tror du mente, det var en medical disclaimer, for så tænkte jeg sådan, skal man have det for at træne med høj volumen? Så skal jeg have et handicap. Ja. Men der er højere risiko for skade. Højere risiko for ikke at vide, hvad man skal træne. Hvad hedder det? Nej, vi behøver selvfølgelig... Vi er slet ikke biased, kan jeg høre. Vi kan nok selvfølgelig forsøge at gøre den her snak biased og unbiased, mener jeg, og objektiv. Så vi som tager stating the facts, pros, cons, bum bum. For vores synspunkt. Så helt unbiased bliver det selvfølgelig. Nej. Alt, hvad kommer til at blive sagt i den her episode, er selvfølgelig fuldstændig hypotetisk og for underholdning og uddannelsesmæssige purposes. Vi er ikke læger eller på anden måde endokrinologister eller på anden måde sådan certificeret. Så derfor skal man tage alting som for, hvad det er, og det er bare snak og måske også lidt lille smule personlig anekdote. Ja. Bum. Godt. Når det kom til det her med ikke at være biased, så vil jeg faktisk sige, kan jeg lægge ud med at sige, min egen volumen og min klienters træningsvolumen har bestemt bevæget sig opad det seneste 1-2 års tid. Same. Af den årsag, at begrebet low volume og sådan, mange forbinder det jo med Jordan Peters, og ser du hans volumen, ser du deres volumen, så skal du også tænke på alle de her andre komponenter, der er til træningen. Intensitet, styrke. Og virkeligheden er bare, at når du starter 16-årig Christoffer op... Han er så blevet 19 på det tidspunkt. Ja. Ja. Men nu har han måske lært det. Mm. Men de færreste træner med den intensitet nødvendig på at progress på 6-sæt. Eller den stil. Ikke? Ja, eller med den vægt. Der er nødvendigt for at udsætte musklen for den korrekte stimuli til at kunne vokse med at lave sådan. Ja, eller de kan håndtere mere volumen, fordi deres styrke ikke er så høj, at de bliver ikke ristet neurologisk på samme måde af det. Sådan, så. Og køn spiller også en rolle. Ja, så jeg vil sige, har bevæget mig. Jeg vil stadig sige, hvad jeg nu siger, når mine klienter kører høj volumen nu, sammenlignet med, hvad jeg ser nogle andre kører, er nok stadig meget moderat, eller endda lav måske næsten. Ja. Men min klienters træningsvolumen, og iblandt min egen også, nu står jeg jo selv for min egen programmering, har bestemt rykket sig opad det seneste års, halvandet års tid. Og det har jeg set meget positive resultater fra. Ja, jeg står også lidt samme sted, hvor sådan... Normalt er jeg altid sådan en... Var jeg altid sådan en 1-2-sæt fyr. Mm. Hvor nu er jeg helt bestemt mere end sådan 2-3-sæt fyr. Ja. Og jeg er heller ikke væk fra intensitetsteknikker og alle de her ting. Selvfølgelig er der stadig fokus på, hvad folk kan restituere fra. Ja, det er klart. Men jeg tror også, at hvis ikke man feeder det her narrativ om, at du kan kun restituere for 1 sæt, når, det ved jeg ikke, Belinda, hun står og laver sit stivbenet RDL-sæt med sådan der, eller stivbenet, wow, stivbenet RDL-sæt, sit RDL-sæt med sådan der 10 kilo på hver side. Det er sådan der, bro,
du kan restituere for 8 sæt. Ja, der. Mere. Altså German volume. Præcis, ikke? Så det er også sådan, det er meget relativt til det enkelte individ, for det første. Men samtidig så tror jeg også bare, at sådan, folk de har måske, og det kan godt være, at det faktisk nok er vores skyld, og det er det nok højst sandsynligt, været lidt for obsessed med, hvor lav deres volumen kan blive. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Fordi sådan, ja, selvfølgelig kræver det intensitet, og det altså, leverer stimuli, men sådan, volumen har også noget at skulle have sagt. Og sådan, ja, intensitet er stadigvæk i min optik the ground pillar bag muskelvækst, og volumen er sekundært, men du skal stadigvæk udføre nok til at kunne stimulere muskel. Ja, de hænger jo også sammen. Og du kan også restituere for mere, end du tror. De hænger også sammen, ja, ja. Fordi jo højere intensitet du har i et sæt, jo mere volumen har du også i det sæt. Volumen bliver tit sådan, hvor mange sæt har du om ugen. Men en person, der laver 6 sæt, kan få mere ud af de 6 sæt, end anden kan på 20. Præcis. Når vi snakker rir og bare mental udførsel. Tilgang til sættet. Fordi sådan, jeg går til mekanisk failure. Jo, men hvad tænker du på, mens du kører sættet? Er det din indkøbsliste, eller er du fuldstændig lost? Ja, tillader du dig måske selv at iværksætte mekanisk failure før tid? Ja. Sådan, er der den rigtige mentale intensitet i sættet? Er du til stede i din træning, eller er du et helt andet sted? Altså nogle gange, når man får træningsvideoer, du ved, så sidder folk sådan lidt og kigger lidt væk, og sådan, du er ikke til stede i dit sæt. Ja, de sidder og koncentrerer sig om ikke at lave grimasser, og ja. Altså alle mulige ting. Ja. Det er sådan, du skal unleash the beast, og så tage sættet til det der sæt, hvor du ikke kan bevæge. Det er super simpelt, fordi det sidste rep burde aldrig være et fuldt rep. Nej. Fordi sådan, hvis muskel rammer failure, så stopper den med at kontrahere. Ja, så kan den ikke mere. Så kan den ikke mere. Så sådan, som jeg altid plejer at sige, sådan, når PC, så er sådan, bare rolig. Den skal nok stoppe sig selv. Ja. Den skal nok, dit ben skal nok fortælle dig, hvornår der ikke er mere. Ja. Sådan, så du behøver ikke sidde og tælle inde i dit hoved. Bare bliv ved. Du bare. Den skal nok stoppe sig selv. Ja. Og ja, det gør ondt, men det gør bare ondt. Altså sådan, det stopper igen. Det gør ondt i et halvt minut. Ja. Altså sådan, det skal nok stoppe. Altså sådan, så det er jo også lidt, altså sådan, jeg tror, at den her perceived sådan idé om, at sådan, et til to sæt, eller du ved, et eller andet, det er sådan, ja, ideen er rigtig god, og det vil der, det er en rigtig fed idé, at nu går vi bare fuld Dorian Yates, Mike Mensah, bøjer stængerne og råber af vores træningsmarker, og står nede i en kælder i Birmingham, og bare giver den, men bro, det gør du ikke. Nej. Altså, du står nede i Pure Gym, og sådan, og det, du er ikke lige så stærk. Ja, du altså, må sådan, ikke råbe. Du må heller ikke råbe. Og sådan, du ved, der er mange ting i det, som man skal huske at kigge på fra sådan et nuanceret perspektiv. Mm. Og sådan, det er ligesom, når folk siger sådan, behøver ikke gå op i god udførsel, fordi Branch Roaring, han var nummer 2 til Olympia. Så sådan, ja, bro. Men du er ikke Branch Warren. Nej. Ja. Sådan, du er ikke Branch ikke. Warren. Og sådan, ja, og så sådan, Jay Cutler har aldrig kørt et set til failure i hans liv. Nej, rigtigt. Men han kører fucker meget volumen. Men du er ikke Jay Cutler. Nej, så han kører fucker meget volumen. Så shut the fuck up. Ja. Hvad hedder det? Så jeg tror, at sådan den her høj-lav volumen snak, jeg tror egentlig, at man skal måske sætte det op som værende en tracking your lifts versus not tracking your lifts snak. Fordi det er nok i bund og grund det kommer ud på. Det er en helt anden snak, fordi det er jo egentlig lidt det, der kommer af, at folk bliver for obsessed med deres tal. Mm-hmm. Som udspringer fra, at de træner med lav volumen. Meget af tiden, ja. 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 Det er jo også, du ser jo typisk Pandoras også. Pandoras æske, der er blevet åbnet her. Du ser jo også typisk folk træne med højere volumen, som også giver slip på formen. Og ja. Der også ligesom godt kunne trænge til en titty op. Ja. Især fordi, at hvis du træner med høj volumen, og jo flere øvelser, jo flere sæt, du har på den samme muskelgruppe, jo mere fatigue opstår der. Ja, og så er der også det her ego. Skadespotentialet også. Ja, og så er der også det her ego, der siger, ej, jeg nægter simpelthen at tage den her lille vægt. Ja. Men sådan, måske du bare ikke har capacity til mere, fordi du har lavet fucking 10 sæt plus til den her muskelgruppe, og du kan bare ikke løfte mere. Ja, det er den fjerde row i streg. Præcis, så begynder man. I en horizontal plan, du bare skifter maskinen. Præcis, så begynder man jo automatisk at kaste lidt mere med vægten, hvis egoet siger, ej, der skal minimum være 3 plader på, eller whatever det nu er. Ja. Så det er en helt anden snak med at smide logbogen væk. Ja. Med mine klienter, der opfordrer jeg dem i hvert fald ikke til at smide logbogen væk. Nej.
jeg opfordrer dem til at sende videoer, hvis der er noget, der skal rettes til. Ja. Jeg synes, det er en god idé at reset en gang imellem. Og lige gå igennem og være sådan, er min udførsel nu helt, som den plejer at være ved, på den her? Når du har tilføjet en plade på et løft, så film lige dig selv og send den til din coach. Og så være sådan, are we good? Ja, sæt ud, som det gjorde for en plade. Og så finder du nok ud af, at du nok bare burde have 15 kilo på ekstra, i stedet for 20. Ja, 10 eller 15. Ja, ja, altså. Og så kan du så bygge op add on fra det. For jeg tror, det der sådan, hvis vi bare tager det sådan helt lavpraktiske, de tendenser, vi ser, det var lidt det, jeg tænkte, vi skulle gøre med sådan, okay, vi har lav volumen, som typisk vil være vores klienter, hvor lav den så er, det er så, hvad det er, men sådan den lavere, moderate, konservative volumen kontra 4-5 sæt på alting holdet. 5-6 øvelser per muskel. Ja, præcis. Per træning, ja. Flere af dem i samme bevægelsebane. Men nu vi skal objektive. Hvad hedder det? Hvad hedder det? Og sådan, jeg tror, det der ligesom er sådan forskellen, og nu kan vi jo se, når folk skifter fra den ene til den anden lejr, og det er, at det der også er lidt en faldgruppe, fordi der er faldgrupper i begge dele. Ja. Og det er en af de største faldgrupper, der faktisk er med en lavere volumetilgang, det er, at hver enkelt sæt er en større procentdel af dit samlede workload. Så derfor stiller det også enormt høje krav til den, der udfører det. Og det er jo lidt, ikke nødvendigvis en god ting. Ikke altid. Det er jo så, at man kan løbe op til de forventninger. Ja, eller lære at gøre det ordentligt. Ja, ikke? Det er et skill. Ja, det er et skill. Det er sådan, så lavvolumetræning er i princippet mere skilled, end højvolumetræning er. Fordi sådan, det er igen den her analogi med hammeren og sømmen. Ja. Sådan, hvis du har to sæt, okay, så har du, lad os bare sige, 10 reps i hvert sæt, så har du 20 slag. Med hammeren. Ja. Og du ved, det kræver, lad os bare sige, 19 slag at få sømmet ned i blokken, ikke? Så sådan helt op imod meget høj procentdel af dit sæt skal være perfekt. Det skal være præcist. Præcis. Du ved, 95% af det work, du har i den her bevægelse, skal være perfekt eller præcist. Mm. Hvor har du en høj volumen tilgang, så har du stadigvæk, der kræver det stadigvæk kun 20 slag, eller 19 slag at få det her søm i, men til gengæld har du 50 slag tilgængeligt. Ja. Ja. Så det stiller enormt meget lavere krav til udførsel. Og det er jo så også et problem, fordi det gør jo så også bare, at skadespotentialet bliver højere. Ja, for der er et større slack. Der er et større slack, og der er også mere bevægelse hen over det givende led. Der er mere junk volume. Præcis. Der er mere volumen generelt, og hver rep, du laver, skaber jo inflammation. Mm-hmm. Så laver du 50 reps kontra 20, så har du også så mere. Så har du slidt 150% mere på den muskel og de sådan connective tissue, som du ellers ville have gjort. Ja. Og du har fået den samme stimuli ud af det. Ja. Så det er jo første sådan, main sådan, versus. Så okay, har du et højt nok skillset til at kunne træne med lav volumen? Og det er også derfor, vi to er så obsessed med Udførsel. Hold da op, jeg har jo meget sådan. Ja, du har også lige bællet en liter alvert diverse. Ja, det har jeg faktisk. Ja, der røg lige to barbell shakes. Ja. Og nu ryger der også en faktisk kondi ned i. Og så står der også en måned der. Ja. Det er anden faktisk kondi også. Ja, det var også bare, at der ikke noget vand, faktisk. Nej. Tag nu med ikke syg heller, bro. Nej, hvad hedder det? Det jeg ser oftest, det er sådan, folk, de skifter til høj volumen, og så rapporterer de om, at de får mere ud af det. Og det er jo nok også helt fint at sige, men så kunne man nok have fået mere ud, eller det samme ud, af lav volumen, så frem man bare trænede ordentligt. Forstår, det er jo igen, hvad du lægger i sættet. Ja. Ja, ja, og det kan også, men det samtidig så er det også bare, så kræver det måske også bare en basal forståelse af sådan biomekanik og anatomi. 100%, og det er jo igen, hvad du lægger i sættet, fordi hvis du bare winger den, du ikke er helt sikker på, hvad det er, du skal. Eller du tror, så lægger sådan, du ikke sikker. Samme værdi i sættet, som hvis du er 100% dialed in, ja. Du ikke er i tvivl om, hvad det er, du skal, du kan gøre det i søvne. Så allerede nu kan vi jo allerede sige nogle pros and cons. Vi kan sige, lav volumen. Der er en klar fordel omkring, at der er mindre arbejde, der skal gøres i princippet. Der er mindre volumen, så der er mindre sæt at skulle igennem. Mm-hmm. Men der er større krav til hver sæt, fordi der er mindre muligheder for at skabe stimuli. Mm-hmm. Den højere volumen kommer også med de fordele, at der er rum til mere slack, kan man sige. Det kræver præcisionen behøver ikke være lige så høj. Nej, præcis. Rep-præcisionen og intensiteten
behøver ikke være den samme, fordi du har ja, flere muligheder. Du har tre runder mere til at kunne akkumulere de samme effektive reps, ja. Som er repsene fra, jeg vil ikke sige fem riger, men jeg vil sige fire riger og hele vejen op til failure, ikke? Ja. Men samtidig kommer den ekstra volumen jo med mere, lad os kalde det slitage og skadespotential. Mm-hmm. Især hvis du træner med en højere og højere volumen, og du kaster mere og mere med vægtene, og der er noget ego involveret i det. Ja, og så måske også, altså sådan, du vil typisk, hvis du er en høj volumen trainee, forsøge at håndtere mere vægt. Ja. Fordi du ikke er lige så obsessed med din udførsel. Det er jo bare stating the facts. Det vil jeg sgu også være. Ja. Fucking load that shit up. Ja. Hvad hedder det? Og der kan man så sige, okay, hvis du begynder at slakke på din udførsel, men begynder at håndtere mere vægt for flere sæt, så skal den mindste lille bitte sådan disalignment i albuer eller knæ. Eller whatever. Eller whatever. Det er mest bare albuerne og knæ, fordi de ligesom kun bevæger sig en vej, ikke? Ja, skulder. Ja, skulderen, men den kan jo så bevæge sig hele vejen rundt. Jo, men det er ikke så godt at loade den i det plan, hvis vægten kommer den vej. Det er rigtigt. Hvad hedder det? Det og det ser vi også. Ja. Hvad hedder det? Det og det er der, der bliver problemet, fordi lige pludselig får du så bare rigtig, rigtig mange problemer med din håndled og dine albuer og dine knæ og dine ankler og din hofte og din alt muligt gøjl, fordi du bare hamrer løs. Ja, slinging weights. Det er grim rip, og det fungerer for nogen, men du skal eddermame med at være modstandsdygtig for ikke at blive fucked up. Ja. Hashtag Ronnie Coleman. Jeg skulle lige sige det. Hvad det? Han er et prime example, fordi... Ja, der. Vi faktisk ikke... Der er mange, der... Og vi skal ikke sidde her og sige, hvis vi havde lavet Ronnies programmering, kunne det være anderledes. Men han kunne nok, hvis han havde tænkt sig en lille smule mere om, haft det en lille smule bedre i dag. Jeg skulle sige, han kunne være slået bedre afsted med færre operationer. Ja. Altså, jeg synes tit, folk bonger Ronnie for hans udførsel. Mm. Og der vil jeg sige, alt er relativt. Fordi hvis du tager de vægte i consideration, ja. Hvis du ser hans benpres med et ton... Ja, 2300 pund, ja. Den er relativt kontrolleret. Ja. Den er relativt dyb. Sådan, der slinger han ikke med vægten. Og sådan, når han presser de der 200 pound dumbbells, eller hvad det er. Det ser sgu rimelig kontrolleret ud, synes jeg. Det er ikke som at se Derek Lunsford eller Nick Walker, men det er også 20 år senere nu. Mm. Og de har set the aftermath af Ronnie Coleman. Ja, og den science, vi har nu, er helt anderledes. Ja, og prøv at høre, altså, vi har flere i dag. Shire, Walker, you name it. De kunne sagtens løfte, ikke på alle løft måske, men de kunne godt gå op og kille Ronnie Coleman i rumpetten. Håndtere flere kilo, end de gør. Ja. Ja, de kunne godt skrue lidt ned for udførslen, og skrue lidt op for vægten, og træne lidt mere a la Ronnie. Mm, men det gør de ikke. Det gør de ikke, nej. Og de, der er jo mange, der siger, at Ronnie var på et andet niveau. Men det tror jeg er primært genetisk. Sådan, de her gutter præster deres genetiske kapacitet lige så meget, som han gjorde, hvis ikke mere. Fordi der er en bedre science omkring det hele. Der er mere bedre forståelse af biomekanik, og bedre forståelse af anatomi og fysik, og sådan, hvordan du bevæger dig, hvordan du træner din muskel mest effektivt, og andre planer, og sådan, der er mange ting, der har ændret sig de sidste bare 5 år. Ja, og der er også den her snak om, giver en specifik type træning et specifikt look? Og sådan, når jeg ser Walker, når jeg ser Cheyenne, Derek Lunsford, de her gutter er stærke. Fordi de træner meget pænt med nogle rigtig tunge vægte. Synes der er et lidt mere, jeg ved ikke, man skal kalde det clean look? Dense, ja, men sådan Warren og Coleman var jo dense. Ja. Men de lignede også nogen, der var ved at gå i stykker. Ja, hvor de andre har lidt mere det der... Refined, sådan Dorian Yates looket. Ja. Hvor du på en eller anden måde ser mere dense ud. Altså sådan, det ser mere kvalitativt ud. Der ser mindre inflammeret ud. For hvis du kigger på sådan en som... Ser sundere ud. Flex Wheeler for eksempel. Det er jo sådan, et Flex Wheeler, Dexter Jackson, sådan begge to high volume fyre. Og de har det her meget runde. Det ved jeg så godt også. Altså genetisk, når man, fordi det har jeg selv en, der er. Hvad hedder det? Men alligevel havde de det sådan lidt mere sådan et Flex Phil Heath også. Det der mere sådan lidt mere bubbly, lidt mere runde. Nok i bund og grund et lidt mere sådan inflammeret look. Mm. Altså sådan muskelinflammation. Ja. Altså sådan, og det er klart, de trænede på en anden måde. Det var machines all the way, høj volumen. Ja. Nok også en 3-4 stykker i kassen efter et sæt. Du var tilbage. Ja. og det giver et andet look. Og jeg ved ikke, altså sådan, nu kan jeg huske, hørte podcast med
hvad fuck hedder han? Scott... Scott Stevenson. Scott Stevenson, det er den hedder. Jeg skal kalde ham for Jackson. Det har jeg slet ikke noget med ham at gøre. Men Scott Stevenson, hvor han snakker om det her med sådan forskellen på sådan der long-term and short-term hypertrophy i form af, hvilken form for træning du laver. Mm. Og sådan den højere intensitet ved en lavere volumen, typisk, fordi så kan du restituere fra det, vil typisk give et længere sigtet hypertrofi-afkast. Altså sådan, du gainer muskelmasse i længere tid bagefter, mm. hvor at den højere, den lavere volumen giver længere afkast ved højere intensitet, hvor at den lidt lavere intensitet med højere volumen giver mere det her sådan relativt hurtige og pustlige pump-look. Ja, præcis. Så sådan, det ved jeg ikke om noget, man skal tage sådan in consideration, men der er bare forskel. Og man skal gøre, jeg tror det vigtigste, at man gør det, der passer til ens eget temperament, og mm. det man synes er sjovt. Mm. For det er faktisk det allervigtigste. Men problemet, det er... Udfordringen. Problemet er, at vi er i en tidsalder nu, hvor at der er rigtig meget information tilgængelig, og der er rigtig mange camps og opdelinger, og skal jeg træne med høj volumen, lav volumen, skal jeg spise høj protein, lav protein. Du ved. Hvordan skal min makrofordeling være, og hvordan skal min og vi har jo mange gange sagt, være? Vi har mange gange sagt, at vi ville ønske, at det var os, der var 15 nu, og blev introduceret i den her verden. Men der er begyndt at være lidt i tvivl, fordi fuck, det er svært at finde rundt i. Jeg vil prøve noget nyt hver dag. Ja, præcis. Altså sådan... Hvor dengang, der udforskede man lidt mere. En ting. Ja, eller sådan, nå, men ham her siger det, der var ikke, du kunne ikke bare scroll nej, og se nej, nej, det. Nå, du kunne ikke bare sådan her TikTok'e, sådan her 10 forskellige influencer, der siger 10 modstridende ting. Præcis. Bare sådan der, fuck. Mm, det var mere sådan der, nå, men jeg har fundet ham her, og nu har jeg fulgt ham i et år. Så nu har jeg prøvet hans ting. Okay, nu prøver vi noget andet, sådan, og så kan man jo pick and choose. Men problemet er, at folk ikke rigtig ved, når man skal træne med høj volumen, skal træne med lav volumen. Og der vil jeg sige for de fleste, hvis du er nybegynder, så skal du ikke træne med den samme volumen, som vi gør. Nej. Du kan ikke slippe afsted med at lave 6 sæt ben om ugen, hvis du gerne vil have stor. Nej, det kan du ikke. Det kan du ikke. Du har ikke intensiteten, du har ikke skill i øvelsen, og sådan, der, du skal bare give den gas. Hmm. Og når du så er smadret, og du er helt smadret, og du ikke kan komme ud af sengen, så tager du noget rest. Hmm. Og efterhånden, som du bliver dygtigere til at træne, efterhånden, som du bliver mere opmærksom på din løft, og du stiger i styrke og sådan, så kan din træningsvolumen falde. Ja. Så i gamle dage ville vi jo ligesom sige, start lavt og byg det op. Men efter at have set så mange mennesker ikke kunne udføre, som det skal gøres, så spilder de deres tid med lav volumen. Ja, så det er bedre at starte i den højere ende og bevæge sig nedad. Og efterhånden at se, okay, kan jeg stadig lave fremgang med 2 sæt mindre om ugen? Ja. Okay, det kan jeg godt. Kan jeg bruge de 2 sæt på en anden muskelgruppe, som måske har mere brug for det? Ja, eller mindsker det bare min ugentlige inflammation, sådan er det egentlig bare junk volume? Ja, sådan. Ja, og det er også det, fordi sådan, jeg tror, at det mange sådan, newbies, de har brug for, det er fucking repetitions, bro. Fucking reps, man. Altså sådan, lær det. Er sådan, nu ved jeg godt, folk de preacher det her med sådan, du skal bruge god, blive god til din basisløft og din squat bænk i en dødløft. Bro, luk røven, man. Nej, altså, fucking sådan, det er et fucking joke. Det er det egentlig, fordi at hvis du kigger på sådan, bare, vi kan bare tage os to. Altså sådan, hvis vi nu gik i gang med squat, bænk og dødløft, ikke? Så sådan, du kan højst sandsynligt improve på din squat i 10 år nu. Ja. Du kan højst sandsynligt improve på din, hvor du er en dygtig og erfaren dødløfter. Det kan jo helt sikkert blive bedre. Ja. Hvis jeg gjorde det meget så sådan, mere. Det er nogle af de, øvelser, som kræver det allerhøjeste skillset for at få det maksimale outcome, samtidig med, at det er nogle af de øvelser, hvor der er allermest fatigue. Ja, og størst margin for error. Og størst margin for error, og den margin for error, du har, kan være fatal for din træningskarriere. Ja. Så sådan... Igen, hvad er det værste, der kan ske? Det er, at du bliver skadet, fordi det holder dig ude i træningscenteret i gud ved hvor lang tid. Sådan. Præcis. Så sådan, det, du har brug for som newbie, det er sådan der... Reps. Sådan, du har brug for at lære at mærke, nu ved jeg godt, at Mind-to-Muscle Connection er slightly overrated, men i det her tilfælde, der er det ikke overrated, sådan, du har brug for at lære, sådan, okay, hvordan føles det, når den her muskel kontraherer, hvordan føles det, når jeg bevæger den her muskel på den her måde, hvordan føles det, når jeg gør det her, og sådan, det lærer du ikke ved at dødløfte, min mand. Nej, sådan, det gør du ikke. Det lærer du ved at lave rows, pulldowns, pullovers, lateral raises, machine press, dumbbell presses, leg extensions, hamstring curls, sådan alle de her ting. Det lærer du ved at bruge de værktøjer, der er lavet til det. Og når du så har lært
hvordan din krop rent faktisk bevæger sig. Jeg tror, vi to, vi sidder her nu. Jeg tror, jeg kan single-handedly contracte every single muscle i hele min krop lige nu. Ja. Uden at gøre noget for det. Jeg kan bare sådan sidde og twitche med alting. Ja. Og det har vi lært, fordi sådan, altså jeg kan så spille min læg og min baglår og min, altså sådan hvad som helst. Det har vi lært gennem reps. Så sådan body control. Sådan at be aware. Altså sådan, hvordan du bevæger dig, og hvor dine muskler sidder hen, og hvordan de føles, når de kontraherer. Fordi det giver dig så groundwork for at rent faktisk kunne træne præcist. Jeg ved godt, man kan go by feel, men det er et rigtig godt sted at starte. Altså sådan, det er et rigtig godt sted at starte. Ja, fordi du har ikke et skillset i starten. Det, du ser jo typisk sådan, den her 15-årige gut, der kommer ind og skal træne for første gang. Han tager et par håndvægte i hånden, og det er, det over det hele. Det er fuldstændig ukontrolleret. Det skal læres. Mm-hmm. Det skal det. Og sådan, det kan det lige så godt gøre i en maskine også. Mm-hmm. Altså, ja, og så kommer folk med det der med, at du træner ikke dine stabiliseringsmuskler. Ja. Bro, du har ikke noget af stabiliseringsmuskler. Nej. Nej. Du har hånd til øje koordination. Og det er det. That's pretty much it. Det er det. Og så har du, så har du indlæring af bevægebaner. Hvordan din albu bevæger sig. Ja. Så tror jeg faktisk, det var det. Ja, så er det jo en, og så er det jo en indlæring af en, af en bevægelse, som vi har snakket om før. Sådan at nogle bevægelser derhjemme gør man så automatisk, at du nogle gange ikke kan huske, om du har gjort det eller ej. At låse døren. Gør det bare. Ja, sådan der. Eller med at låse døren, når jeg kommer ind. Og så senere på aftenen tjekker du, om du har låst den. Det er jo en bevægelse, der er dybt integreret i hovedet. Og som, om cyklen er jo det gode eksempel, fordi så har du måske haft nogle år, hvor du ikke har haft brug for en cykel. Og nu flytter du, og nu har du brug for at cykle igen. De første fem minutter, de er sådan lidt, hold det kæft. Ja, men du kan stadig finde ud af det. Du kan stadig finde ud af det. Du kan stadig sætte dig på en cykel, ikke falde. Du skal bare lige genfinde de der neurale tilpasninger i forhold til at holde balancen. Præcis. Når du så har gjort det, det tager dig cirka hjemmefra og så ned til kiosken. Bang, så kan du cykle. Og så sker det igen, så er det som om du så kører, aldrig har haft en pause. Så kører du 30 km i timen. Præcis, sådan, og det er jo det samme, der sker, når vi træner. Sådan, præcis. Altså, også når jeg hører den her snak om, at man skal ikke tage en fuld rest week, fordi så mister du nogle af den her neurologiske adaption, og der har jeg sådan, mate, hvis du har gjort det her hver uge i 10 år, så forsvinder det ikke ved, at du lige skipper. Nej, men den med rest week, det tror jeg måske er en snak til en anden. Ja, selvfølgelig, men nu er det bare et eksempel. Ja, jeg er enig. Altså, ja, det vigtigste er egentlig bare, at du lærer at bevæge dig. Mm. Altså sådan, og så kan du lære at bevæge dig præcist, og så kan du lære at bevæge dig hårdt. Og så tror jeg faktisk, du er pretty set for life, homie. Altså sådan, og så kan man selvfølgelig hele tiden lære noget. Altså sådan, min træning har ændret sig meget hen over de sidste år, halvandet år. Mere fra sådan fra et execution standpoint. Jeg snakker om det tidligere, og du har også snakket om det nu her. At sådan, min off-season sidste år for eksempel, hvor jeg gik fra soaking wet 260 til sådan pretty firm 295 på hvad, 3-4 måneder. Og sådan havde nok en af mere produktive off-seasons i lang tid, efter vi havde født Hugo, eller Emil havde, hvad hedder det? og jeg så kom ind i træningscenteret igen, og vi begyndte at blaste igen og alle de her ting. Hvad hedder det? Når jeg begyndte at spise igen. Men sådan, i logbogen har det været min mindst progressive off-season, men på billederne er det min mest progressive off-season. Mm. Og hvis jeg husker rigtigt, havde du faktisk en relativt lav volumen også? Ja, den var ikke sådan noget super lav. Samlet, var det ikke DC? Nej, det var lige efter. Okay. Men så startede jeg jo op med Callum igen. Okay. Og så begyndte vi så bare at gøre det mindre split. Okay. Ikke? På 5 dage om ugen, 2 pull-dage, fordi fucking backside er shit. Hvad hedder det? Men det var klart min mest produktive off-season i form af hypertrofi. Men i min logbog var det ikke min mest produktive off-season. Nej. Så sådan, progression er heller ikke altid et nummer. Nej. Og en regression kan sagtens være en progression. Det kan det. Så sådan, i bogen, ja. Det er shit kompleks. Ja, det er et puslespil, fordi folk de, så snakker om én ting sådan meget isoleret, så snakker vi om volumen. Men du kan ikke ignorere frekvens og intensitet. Nej. Som ligesom, det er et samspil, det er et puslespil. Og de ting hænger sammen. Ja. Du kan ikke bare øge den ene helt vildt, uden at tage højde for de andre. Ja. Sådan med den intensitet, jeg træner, jeg kan ikke bare doble min volumen og forvente, at så får jeg et dobbelt resultat. Nej, det er ikke linært. Det er ikke sådan. Nej, og så altså det bedste tip, man kan give ud, det er at få en ordentlig coach, fordi det der med at autoregulere og sådan at være på egen hånd, det er fint at eksperimentere sådan. Det er sådan noget, vi kan gøre. Jeg har lært det inden for det sidste år, vil jeg tro. Ja. Autoregulere. Ja. Og, altså, og jeg har trænet i 13 år. Eller ja, præcis. Præcis. Ja, og prøvet at træne på den ene måde, den anden måde. Det er først nu, at jeg virkelig kan autoregulere. Mm.
og det giver mening, og du får det respons fra det, som du forventer. Mm-hmm. Ja, det er en interessant snak. Pandora, det er meget interessant snak. Og det er jo, man kan jo blive ved, fordi så er der volumen, og så er der logbog, og dit og dat, men sådan, i bund og grund, vi var også inde på det, var det sidste episode, eller forrige episode, sikkert. Det her med sømmet og hammeren, det her med, lad være med at gå... Det er jo den bedste analogi i verden, jo. Ja, altså, lad være med at gå for meget op i din udførsel, lad være med at gå for meget op i din intensitet. Gå op i, at begge to er til stede sådan... Ja, lad være med at tænke for meget på, hvor meget vægt der er på, kontra lad være med at tænke på, hvor meget du kan få for lidt vægt til at føle så meget. Ja. Altså sådan, det hele handler i princippet om, jeg snakkede med Mads om det i dag, mens vi trænede, fordi vi tænkte, okay, nu laver vi de der deadstops på de der hip hinges. Og sådan, så tager jeg en plade af fra det, jeg normalt plejer at flytte, når jeg ikke laver et deadstop. Mm. Og så er det sådan, okay, så flytter du mindre vægt. Ja, men jeg placerer min muskel i en mere ufordelagtig position, hvilket vil gøre, at jeg kan få en højere stimuli-to-fatigue ratio. Per rep. Per rep. Det vil sige, vægten, der bliver flyttet, er lavere. Det vil sige, den belaster mit centralnervesystem og min krop i princippet mindre. Min led. Ja, min led. Men jeg sætter min muskel i en mere ufordelagtig position, så den skal præstere mere for at flytte den lavere vægt. Ergo har jeg mere tension på min muskel, hvilket vil give flere gains. Så sådan... Ja, det er jo så spørgsmålet. Fordi for at kunne svare 100% på, om det gør det, så skulle du nemlig have sådan en, jeg ved ikke, hvad det hedder. MG-scanning, ja. Ja, under det ene og det andet sæt, og se, hvad er der egentlig mest stimuli for? Fordi ja, per rep er der et større krav til musklen. Men over et helt sæt var der så mere belastning på fra den højere vægt. Altså udligner det hinanden? Og det er jo... Det er et spørgsmål, og der kan man jo køre, hvad kan man sige, en træningscyklus med begge dele, og skifte mellem dem. Og sådan, det vil altid være fucking svært i bodybuilding at få et definitivt svar på noget som helst. Du får aldrig to streger under noget som helst. Præcis. Andet end det handler om at træne hårdt. Ja, sådan, det ved vi. Andet end at sådan der... Apply effort. Hvis du efter 12 uger tager billeder, og du kan se en forskel i den positive retning, så gør du noget rigtigt. Gør du et eller andet rigtigt. Ja. Og så kan det være, at du prøver noget nyt, og så tager du billeder for 12 uger, og så har du eksponentielt vokset mere. Mm. Hvis du tager mål, for eksempel, så kan du sige, okay, første 12 ugers blok, der vokser min arm 1,5 cm. Næste 12 ugers blok vokser de måske 2,2 cm. Okay, det du så har gjort i nummer 2 12 ugers blok, er nok bedre, end det du gjorde den første. Det næste, vi ser nu, bro, det er folk med målebånd rundt i. Så bliver det super. Fordi der er jo også, nu snakker vi om at måle, jamen så er der jo, okay, hvor meget af det er intramuskulær fylde, hvor meget af det er fedt, sådan, der er igen faktisk. Ja, fordi så hvor meget, så skal du have en DEXA-scanning, og så skal du til at fratrække fedtprocentens potentielle stigning til bare træn. Ja, prøv at høre. Rykker du dig i den rigtige retning? Ja. Sådan. Bliver du stærkere, bliver du større, uden at gå på kompromis, bliver du dygtigere til at træne? Fucking great, bro. Men jeg siger, det er grunden til, at jeg bruger eksemplet med den der hinge-version. Det er ligesom, fordi sådan, det der rent faktisk vil give dig mest... Det er at isoleret set putte den pågældende muskel i den mest ufordelagtige position til at løfte den her givne vægt. Ja, putte den under mest stress, størst belastning. Ja, og du finder den største belastning i den position, du mekanisk er svagest i. Mm. Den mest unaturlige bevægelse, ja. Kan man sige det på den måde. Ikke? Så er sådan, det, og så begynder vi at have... Det er length and range. Så er det sådan, ja, det er typisk length and range, der er den mest fucking lorteagtige position at være i. Så kan man så sige, det er så nice ved... Bell-squatten, det er, at den så er en lille smule lettere, fordi momentarmen i length and range er kortere, end den er i end range, fordi den bevæger sig indad og så op. Ikke? Så det er derfor, jeg synes, det er en fucking fed øvelse, fordi den gør bunden en lille smule lettere, og så bliver den rigtig led, når du kommer op mod toppen, hvor du kommer med dit hofte-lockout. Ikke? Så, kæmpe fan af bell-squat hip hinges. Kæmpe fan. Ja. Jeg har også overvejet, om jeg skulle prøve det. Skulle lege med dem. Altså, sådan, hvis du gerne vil have din hams og din glutes on fire, så er det sådan her, første rep, så er du bare sådan, Ja, men sådan high rep stiff leg set også, det kan også, når jeg laver de her 10 plus, det brænder også noget modbydeligt om bag i, og sådan, der igen, hvad man synes er sjovt, jeg skal prøve det, men jeg kan godt lide min barbell, når jeg skal døde. Ja, og jeg kan også rigtig godt lide min barbell, ja. Og jeg synes også, det er sjovt, også selvom jeg aldrig nogensinde var særlig god til det, men sådan, jeg synes, måske det er prep, sjovt. Kunne jeg forestille mig sådan, ja, der vil du nok kunne reap et lidt større rewarding. Men sådan, jeg havde John forbi forleden uge, og der prøvede vi, for han har også normalt bare barbell, og så skal vi ikke lige prøve det her? Og så prøvede han det, og så var han sådan, okay, fuck, det føles nice. Ja. Altså sådan,
Så jeg tror måske også, det er sådan person dependent, ikke? Jo. Jeg er i hvert fald begyndt at programmere dem. Jeg har programmeret dem. Ja. Jeg har ikke selv lavet dem. Nå nej, præcis. Man kan godt se, at det giver mening. Det giver mening. Og det tror jeg måske også. Nu er det her kæmpe sidespor. Men det der ligesom også er sådan hele ideen med det her, det er også at kunne give et varieret syn på tingene. Mm. Fordi sådan, vi har, og det kan vi lige så godt bare indrømme, vi har været meget stuck in our ways. Vi har været fucking biased. Vi har været fucking biased, og det har vi været nok up until, det ved jeg ikke, sidste år, halvandet år siden. Ja. Yeah. Altså sådan, og det tror jeg også, folk godt har sådan bemærket, det sådan der meget sort-hvidt, sådan, det er den eneste rigtige måde at træne på, og sådan, det er det ikke. Det er bare den måde, vi foretrækker at coache vores klienter på, og den måde, vi selv foretrækker at træne på. Ja. Yeah. Men jeg tror netop, det er klienterne, der har gjort et skift, fordi dengang vi startede den her podcast, der var det bare os. Og vi kunne godt allerede dengang finde ud af at træne rimelig præcist. Ikke som vi kan nu. Det er alligevel gået. 4 år. 4 år, ja faktisk. Hold lige om lidt er der. Altså, ja, hold nu kæft. Ja. Ja. Fucking feeling old, man. Og det der skiftede, er jo ligesom, at vi har fået lov til at arbejde med en masse forskellige mennesker. Ja. Og så har man bare set, okay, det er ikke alle, der har den mentale kapacitet til at træne med så lav en volumen. Eller det skillset. Ja, eller man ser ikke resultaterne, som man forventer, fordi man har oplevet det på egen krop. Ja. Og så er man sådan, okay, så må vi prøve noget andet. Og det er ikke nødvendigvis, fordi det ikke virker for den person. Det har noget at gøre med, om de har det rigtige skillset og det rigtige mindset. Ja, arbejder de rent faktisk lige så meget, som de siger, de gør. Ja. Og det er jo det, vi er jo store fortalere for det her med, du kan ikke bare give et træningsprogram ud og ikke følge op på det. Mm-hmm. Sådan der. Det skal man gøre, om det så er online eller fysisk. Folk, du aner ikke, hvordan folk træner. Og det er også, det er nogle vigtigt. Gange udfører de den fucking forkerte øvelse, bro. Sådan der. Yeah. Så man sådan, den der øvelse har jeg ikke sat på program. Sagde, hvor kom den fra? Hvorfor laver du pecflies? Der står reverse pec deck. Ja. Ja, sådan. Ja, ja. Det sker nogle vilde ting, gang imellem. Ja. Det sker nogle vilde ting. Og du ved, eller sådan en, bare en misforståelse, sådan, så en kostet pecfly. Ja. Det foregår jo på en incline bænk. Men så ser du folk sætte det op som en incline pres. Og sådan det. Følg op på et træningsprogram, sådan der. Bliver der egentlig udført? For du kan give det samme træningsprogram til 10 forskellige mennesker, og det bliver udført på 10 forskellige måder. Ja. Med 20 forskellige intensiteter. Ja, og det er også det, der er så fucking groundbreaking i forhold til det her med at efterlade klienterne med en ordentlig beskrivelse af, hvad de rent faktisk laver. Ja. Og det rantede jeg lidt om i går, hvor jeg sådan, jeg har det så sygt, når folk de betaler x antal tusind for et program, hvor at der ikke er en skid beskrevet. Ja. Altså, står bare sådan, nogle tal og nogle. Står bare nogle tal og nogle øvelser. Og sådan, det er ikke sådan nødvendigvis, fordi det giver særlig meget mening, men sådan, det er bare det. Ja. Ved? Og det er sådan, det er også fint nok, men det synes jeg bare er ærgerligt, hvis folk nøjes med det. Mm. Fordi sådan, det her fag, vi arbejder i, er for det første highly competitive, og for det andet også highly exclusive. Så sådan, vil du virkelig bruge 30 kroner om dagen, eller 40 kroner om dagen, eller 50 kroner om dagen, som vores klienter jo gør, på at få noget, du ikke aner, hvad du laver. På at få et IKEA-møbel uden instruktion. Ja. Fucking imagine, bro. Eller for at få en kinesisk streamtjeneste uden undertekster. Ja, fuck det. Sådan her, hvad fucking laver du, mand? Eller en engelsk film, kun med fucking kinesiske undertekster. Ja, ja, bare sådan fad, mand. Altså sådan. Ja, det skal jo spille. Altså, der er sådan nogle ting, der er fucking vigtige. Og det er sådan, udførsel betyder noget lige meget, hvor lav og hvor høj din volumen er. Det betyder fucking meget. Så kan man så snakke om, at i nogle lejre vil det betyde mere, fordi at sandsynligheden for at stimulere muskelvækst er færre. Og i andre lejre er der måske en lille smule mere plads til slack, fordi der er flere muligheder. Mm. Det er så, hvad det er. Og det stiller jo så bare kravene til den enkelte. For jeg tror, at hvis nu, at alle, der træner med høj volumen, og det er også en anden ting, der er meget sjov. Hvis alle, der trænede med høj volumen, trænede med samme præcision og intensitet, som dem, der trænede med lav volumen, så ville de kunne restituere fra det. Nej. Og så bliver det inflammativt, og det bliver ikke særlig progressivt. Nej. Hvor at, så er det, der begynder at opstå flere skader. Og det er lidt det samme show, hvis vi så bytter om, så alle dem med lav volumen trænede med samme intensitet og udførsel, som dem med produktiv. Høj volumen. Det vil heller ikke være produktivt. Ja, det var det, jeg sagde, men hvis vi doblede vores volumen nu, sådan, ja, fucked. Det er fucked, bro. Jeg er skide grøn gris, man. Og det har vi jo prøvet. Kan du huske, dengang vi startede ved Cuba? Ja, der gav han jo sådan en, jeg ved ikke, hvor hurtigt træner sig her, får jeg bare sådan et program for helvede. Ja, og det er jo lidt ligesom, som vi snakker nu, hvis man får en nyopstartet klient, og man kan se på fysikken sådan der, det er rimelig uerfarent. Du er ny. Du er ny. Så her er lidt ekstra volumen. Så er potentialet for, at der er tre sæt på alting,
Også ja. Højere, end der er to. Ja, og måske der også er fire på noget. Ja, på noget. Og det fik vi jo i Cuba. Jeg kan huske, hvor vi havde den der bentræning med over 20 sæt. 24 failure points. Ja, vi var jo ødelagte. Det kunne jo tage os nogle gange, når vi var tre, vi havde tukær med ind. Så ja, var, det var jo 3-4 timer. Ja. Og det var ikke, fordi vi var langsomme. Nej, det var Hugo og Igo. Ja, men ja. Fuck, mand. Ja, det var sådan der set extenders på alting. Ja, ja, og når du har nogen, som os, som går efter at tage hvert sæt til grænsen, og det ender op med, at din tre sæt hackskur, det er bare rest pauses på alle tre. Sådan, altså, det, ja, jeg har jo ikke tukker ude og brækser. Og, ja. Altså sådan, og det var bare sådan kostet, det var bare sådan normalt. Ja, men det var ikke så produktivt. Nej. Jeg kan huske, 5 dage efter. Vi var alle sammen helt hvide i hovedet bagefter. Ja, folk sådan er okay. Jeg var sådan helt sådan, åh. 5 dage efter stadig ikke kunne gå. Nej. Sådan, ja. Er det produktivt? Probably not. Altså, der er helt simpelthen stimuleret noget muskelmasse. Det er klart, men kunne du have slået afsted med mindre og haft en ny stimuli-session 3-4-5 dage efter? Ja. Det havde nok været bedre. Ja. Ja. Så ville vi ikke fik noget ud af det. Men fuck. Man lærte lidt om sig selv, ikke? Jo, vi bestod, vil jeg sige. You wouldn't pay me to fucking do it. Nej, det kommer again. Ikke til at gøre det igen. Hvad hedder det? Jeg husker det program, vi så også fik efterfølgende. Det var så også bare sådan. Ja, det var en du meget var skalet helt ned. Ja, jeg tror, han så nogle af de IG-videoer. Ja, og sådan vores træninger. Og vi var flex og sådan noget, hvor han var sådan, ja, okay. De skal måske ikke have 20 sæt ben nej. Hver femte dag. Nej, det går ikke. Nej. Men ja, altså jeg tror, det, er sådan, det primære er sådan, den her høj lav volumen snak, det er sådan, ja, det kræver et higher skill set at træne med lav volumen. Ja, det kræver mere kontrol over din dagligdag og træne. Nej, det kræver et højere skill set at træne med lav volumen. Det kræver et højere sådan, kontrol af dine variabler at træne med lav volumen. Og det kræver generelt bare mere finesse. Ja, for det der, der er et krav om, at det skal være mere præcist. Mm. Det er der, fordi du har færre chancer. Slutfærdigt. Hvor et højt volumen, det fungerer selvfølgelig, fordi progressive overload finder sted på en eller anden måde. Mm. Men jeg nægter at tro på, at det kan finde sted lige så frekvent, som det kaldes ved lav volumen tilgang. Og så kan vi så begynde at snakke om, okay, men hvad fungerer så bedst for, sådan, for hypertrofi? Og det er jo uden tvivl at skabe en muskulær adaptation eller overkompensering så ofte som muligt. Ja. Og det er ikke, fordi vi skal begynde at tale om frekvens, fordi den der frekvenssnak, det er også sådan lidt, den kan også sådan debatable, vil jeg sige. men sådan, desto oftere du kan stimulere en muskelmasse 100%, desto mere får du også ud af det. Ja, det er flere opportunities. Præcis. Og hvis man så ikke, som man typisk ikke gør, når man træner med høj volumen, tracker noget, så ved du jo i princippet ikke, om det du gør er bedre. Ja. Og hvis du træner til failure med høj volumen, så kan du højst sandsynligt ikke restituere for det, du laver. Så sådan, altså, du ved, der er flere ting i det. Fordi hvis ikke man har lyst til at nusse så meget om sin udførsel, så synes jeg, man skal vælge højere volumen. Hvis man bare gerne vil løfte væk the bro, så skal man bare vælge en højere volumen. Og sådan, you do you, boo. Altså sådan her, jeg er ligeglad. Ja. men sådan, der er bare ting, der ikke i mit hoved fra et muskulært perspektiv giver mening. Og jeg synes bare heller ikke, at folk, der træner med høj volumen, rykker sig lige så meget. Nej, man kan også sige less is more meget af tiden, ikke? Ja, ja, less is more, men sådan, det er også rigtigt nok. Jo, men igen, hvis nu, men better is always more. Men hvis vi applyer det 100%, hvis vi applyer det til frekvenssnakken. Jeg kan huske Jordan Peters, han sagde det, han gav det her eksempel, og det er et rigtig godt eksempel. Hvis du træner ben én gang om ugen, så har du 52 muligheder om året for at stimulere. Hvis du træner ben 2 gange om ugen, 104. Så har du 104 muligheder for at vokse dine ben om året. Mm-hmm. Hvad bedst? Mm-hmm. Jeg vil nok læne mod at sige, 104, det lyder lidt bedre end 52. Det gør det helt bestemt. Og så kan man sige, jo, men jeg bliver mere øm, og jeg træner én gang om ugen, fordi jeg samler al min volumen på én gang. Jo, jo. Mm-hmm. Men når du når til øvelse 5, hvor god er du 6, efter 4 øvelse? Præcis. Havde du ikke kunne, hvis nu du bare lige væltede 3-4 dage, og så tog halvdelen af den workout og flyttede over der, så ville du være mere frisk, mm-hmm. du kunne bruge mere vægt, være mere præcis, fordi du har mere energi tilgængelig. Sådan, mere kvalitet. Det giver bare mening. Ja, ja, frekvensstangen giver mening, og det er også derfor typisk. Altså sådan, rigtig, rigtig mange af mine drenge har kun én ben derimod. Mm. Og de har altid, det er også fordi, de alle sammen har gode ben. De har alle sammen store ben. Det har de så fået, kan man sige. Hvad hedder det? Men overkropsdage har de jo typisk flere af. Ja. Armene har typisk en 2-3 omgange om ugen. Ja.
Brystet har måske 1-2 omgange om ugen, ja. Og lateralsene, de har god fuck knows, hvor mange gange om ugen, ikke? Og det er også det her med sådan, hvor mange gange kan du skabe en adaption i den givne muskel og kræve, at der bliver bygget tykkere, stærkere, længere, hårdere fiber. Desto oftere du kan gøre det, desto mere vokser muskel. Ja, for du kan jo også tage, hvis du så siger, så jo oftere jeg træner, jo bedre. Jo jo, men kan du skabe nok stimuli i din quad til egentlig at få et vækstrespons, og så gøre det hver anden dag? Fordi så begynder vi på det der, så begynder den der vanvidsprogrammering. Det er det, folk tager det altid til det ekstreme. Ja, så er det sådan, bro, you missed the memo. For sådan, fuck. Ja, men det er det, folk tager det altid til det ekstreme. Ja, altid. Og det er det samme, der er blevet gjort med logbog. Ja. Sådan, ja, 100. Jamen, det har ikke været en god træning, hvis jeg ikke slog alle mine sæt. Sådan, bro, vær lige realistisk. Vær lige realistisk. Du er ikke Superman. Bro, hvis du kan maintain sådan alle dine tal, men tilføje 1,25 på 13 øvelser. God træning. Home safe, mand. Ja, god træning. Ja, og det er også det. Fordi alting bliver taget ud af kontekst, ikke? Fordi sådan lige præcis det der frekvenssnak, nu begynder at snakke om det der, og så bliver det sådan en vanvidsprogrammering. Ja. Hvor det er sådan, okay, i dag træner jeg arme, side delts og baglov. Ja, baglov. Og, sådan, okay. Og i morgen træner jeg så bryst og biceps og rear delts. Og sådan, det er bare sådan, and push and pull day, bro. Ja. Get after it. Keep it simple. Keep it simple, stupid. Altså sådan, så træn det samme hver femte dag. Ja. Push, pull, rest, legs, rest. Ja. Det er stadigvæk det mest foolproof split i verden. Hvis du har små arme, push, pull, rest. Arms. Arms and delts, legs, rest. Eller smid arme ind forrest på bentræning. Sådan. Eller. Ja. Altså sådan, tag alting med, altså sådan, lad være med, don't overdo anything. Mm. Altså sådan, okay, mere volumen skaber mere muskelvækst. Sådan, ja, men du skal ikke lave 8 sæt preacher curls. Altså sådan, nej. Du kan godt eskalere din volumen op til en 2, 3, 4 sæt, 3 sæt, eller en rest pause, eller et eller andet, men sådan, du kan ikke bare blive ved. Fordi sådan, der er diminishing returns og inverted use på alting. Ja. Altså sådan, hvis du træner medial delt 4 gange om ugen, for eksempel, og det er sådan, okay, men så har du 2 sæt hver gang. Er det nok til at skabe med det? Det er 8 sæt om ugen. Du kan også bare have 2 dage med 4 sæt. Det er nok bedre. Det er nok bedre, fordi sådan, du når lige at sådan tickle the surface, og sådan, ja, det kan godt være, at du laver integrated partials, og du laver crush laterals, og det ene eller andet, og tredje, fjerde, og sådan noget. Men 2 sæt på en træning, intra-workout, altså sådan, det er måske ikke lige helt nok til at sende den her respons. Så sådan, alting skal tages med en lidt større kontekst i sinde. Og det er også det, sådan, der ligesom er lidt forvirrende, fordi, nå, men så siger de, man skal gøre det her, så siger de, man skal gøre det her, så siger de, ja, man skal gøre lidt af det hele. Ja. Altså sådan, samtidig. Der er sweet spot for alting, og det er jo også alting. Det, det er en diskussion. Det er en diskussion. Og uden tvivl også meget individuelt. Ja, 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 100%, og folk har meget forskellige recovery capabilities. Mm-hmm. Når det kommer til frekvens, så sådan en god tommelfingerregel, sådan små muskelgrupper, kan du træne 3 gange om ugen. Max. Og det er sådan en middle delt arm, rear delts. Leg. Ja. Mave. Abs, ja. That's it. Ja. Men sådan der snakker vi quads, chest, hands, work, glutes. En større muskelgruppe. Noget, hvor du kan løfte over en plade på. Så. Ja, det ved jeg så ikke, fordi jeg synes, at 3 bendage til en pige, for eksempel, det synes jeg faktisk fungerer meget godt. Men kvinder har også en anden restitutionsevne end mænd. Oi, så kan vi begynde at gå i gang med det også nu. Ja. Bare kig sådan rent anekdotisk på det. Du sætter en average pige i en benpres, og en average guy i en benpres. Hvem løfter mest vægt? Det gør drengen. Det gør drengen. Medmindre det er en eller anden freak. Ja. Men gennemsnitligt, så er mænd stærkere end kvinder. Så derfor er deres træning også mere taxerende. Yes, og derfor kan vi ikke tolerere lige så meget volumen som en kvinde. Præcis. Plus, at der er også noget med den måde, som kvinders krop fungerer på ved højere volumer. Altså, jeg har mange af mine tøser, hvor det er sådan, det er meget sjovt at se. Men lad os nu sige, at du kører dit... hvis vi nu havde et hypotetisk setup her. Nu siger jeg, okay, 5-8, 8-12. Mm-hmm. RDLs. Mm-hmm. Hvad vil dit topset være? 200? Ja, nok det omkring. Ja. Yeah. Hvad vil dit backup-set være? 160? 150, tror jeg. Ja, 150, ikke? 25%. Ja. Okay, så tager vi en pige, der siger hun, artig eller... Bro, de tager 10% af. De tager fucking nogle gange, mens jeg har haft PT. Så, sådan her, så får de sådan her 8 reps, så tager de 5 af, køber 15 reps. Ja. Og sådan her, bitch. Yep. De er
meget, meget bedre til ting, der foregår på den anden side 10 reps. Ja, de er meget, meget resistente. Bedre. De er så gode til det der. Jeg ved ikke, om det er deres mælkesyreproduktion, der er anderledes, eller hvad fuck det er, men de er bare gode til ting, der er højere end 10 reps. Jamen, de har ikke den, de fatiger ikke lige så hurtigt, som en mand gør. De kan håndtere meget højere. Jeg har set det gang på gang. Intraset kan de håndtere recovery. Meget mere volumen. Ja. Så det er også det, sådan, nogle gange har de her... Jeg generelt bare begyndt at programmere højere volumen til mine tøser, fordi sådan, jeg ved, de er fucking gode til det. Fordi så ser man de her stivbindede dødløft, eller RDL, eller et eller andet, hvor det sådan, på et tidspunkt, så rammer de bare sådan en punkt, hvor de sådan der, bro, jeg kan ikke progress. Nej. Fordi det er for tungt i forhold til deres relativt lave kropsvægt. Mm. Og sådan en som Michelle for eksempel, du har RDL 100 kilo, det er dobbelt op i hendes kropsvægt. Ja. Det svarer, jeg også synes, da Camilla kom derop, ja. Der var det også sådan, okay. Ja, og du ved, så giver man dem, det er sådan en rep range, der 5-8, og de får måske lige 7. Ja. 7 er et forsøg måske. Hvad hedder det? Hvor hvis du bare beder dem om at lave sådan der 8-12, så tager de sådan her 2,5 kilo af på hver side. Ja. Og så er det bare sådan, ja. Sådan hvor, hvad så bedst? Altså sådan, deres tipping point er så lille, ja. At sådan, man skal virkelig sådan, hvor drenge, der kan du fucking programmere hvad som helst. Ja. Altså sådan, udover at problemet er nok, hvis de laver, mere end 15 reps, så gasser de ud. Ja. Sådan, det er også derfor mine, de der famøse 50 reps walking lunges, det er ikke nogen drenge, der har. Nej. Fordi jeg får ikke noget ud af det. Altså, jeg prøvede på et tidspunkt. Jeg forsøgte på et tidspunkt, og sådan, gudderne, de var bare sådan, bro, jeg får ikke mere end 15. Og bare sådan, nej, okay, fuck det her. Jamen, jeg forsøgte mig med det. Hmm? Jeg gjorde det jo i år. Og det er sådan der, altså, hvis jeg fik 20 reps på hver ben, så skulle jeg næsten også have et minut på gulvet for hver rep. Ja. Ja. Efter. Ja. Jeg var fucked. Jeg blev syg af det. Præcis. Men hvis, når jeg gør det med mine tøser, jamen, de skal bare lige sidde ned i to minutter. 2,5-3 minutter. De skal lige ligge ned i 2,5-3 minutter, så kører de bare igen. Ja. Med samme vægt. Ja. Ja. Og så laver de bodyweight dropset bagefter. Ja. Og de giver ikke fuck. Ja, de og det er sådan, de har alligevel sådan her 12, 14, 16 kilo i hver hånd, og de kører bare. Og ja. Det er sådan, det er noget helt andet. Altså sådan, det er different breed på en eller anden måde, ikke? Mm. Og sådan, det skal man også bare huske sig højde for. Fordi der er fucking forskellige regler. Mm. Altså sådan... Så ja, jeg ved ikke lige, hvor jeg vil hen med det her. Men det var bare en meget sjov sådan en lille anekdote. Ja. I forhold til programlægning, at sådan tøser kan typisk tolerere højere volume, mere intra-workout-volume og højere set reps og end fyre kan. Og frekvens. Og frekvensen kan også være højere. Fordi jeg har aldrig haft en pige på en bentræning om ugen. Nej. Never. Nej. Og de kan godt håndtere tre. Jeg prøvede en periode at eksperimentere med at have gutter på tre gange ben om ugen. Mm-hmm. Det kom der ikke særlig godt respons fra. Det var det, jeg gjorde med Mader sidste år. Ja. Der hjernede vi så også i 2,5 cm på hans ben om måneden. Men Mader... Han var også træt. Han var træt. Og igen, det var også så, hvem blev det applied til, og hvordan var de der håndtering af restitution, bla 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 bla. Men sådan, de samme gutter blev så trukket ned på to, og så begyndte der at ske mere. Mhm. Og igen, det er bare, når du har så stor en muskelgruppe, og du har så store bevægelser, fordi sådan, det er jo ikke nok at træne quads og lave to sæt leg extension. Sådan igen, skaber det en adaption? Nej. Ikke når du kan hack squat 4 plader, sådan, eller over. Så når de snakker frekvens, jamen, for de større muskelgrupper, alt andet end småtteri, alt andet end isolationsøvelser, så vil to gange om ugen for en fyr højst sandsynligt være et sweet spot for de fleste. Det er ved ben. Ja, eller op eller alt andet. Altså, ja. Hvis du skulle træne ryg tre gange om ugen, så ja. Ender du med at have to rygdage med kun en dag imellem. Altså, det kan du ikke restituere for. Mm. You can't. You cannot do it. Så kan man selvfølgelig argumentere... Måske hvis du er nede i Oxygen Gym og... Bliver båret rundt og det ene eller andet. Så kan man selvfølgelig argumentere for at have sådan en, hvad hedder det, en form for sådan top-up work. Det ved jeg, det gjorde Cuba meget på tidspunkt. Nick Glover har også gjort det. Hvor sådan hver eneste session... laver han sådan her 1-2 sæt sådan crossbody eller straight on cable pullovers. Og sådan, du akkumulerer stadigvæk effektiv volumen over ugen. Det er ikke nødvendigvis nok til at taxere dig, men du kan ligesom sådan blive ved med sådan der punche. Yeah, der kan og så kan du måske også tale om, at det er så advanced og så dygtige trainees, at de rent faktisk kan skabe en form for stimuli. Ja, for man kan sige, at få noget blood flow derind og sådan noget, det deliver macronutrients. Altså det, sådan, det bringer nogle ting med sig i forhold til restitution. Men de her gutter lever også af det. Præcis, plus at det set, altså der er ikke en, måske lige over ben, men der er ikke en eneste session på ugen, som et set pullovers ikke vil improve. Nej, ikke overkropsmæssigt. Præcis. Så hvis du laver to set Y-raises og to set pullovers inden din overkropssessions,
fucking good to go, bro. Altså sådan, ja, og noget din, app work måske. Ja, præcis. Så sådan, din overhead pressing bliver mere stabiliseret. Ikke alt, hvad der foregår over hovedet, er bedre. Sådan, din mobilitet over hovedet er bedre. Du får aktiveret din trap 3, når du laver din Y-raises, som gør sådan, al din stabilisering, når du har noget, der kommer tungt ned over. Alt bliver bedre. Ja, du skal også prøve og de pull-ups, hvor der faktisk er belastning den vej. Ja, de der boks, du ligger og laver på gulvet der. Ja, det, ja, altså bare, at der er belastning på serratusen. Ja. Eller det kan også være en protraction. Ja. Det er også super lækker ting at gøre først i det upper body work. Men mere at sige med pres. Ja. Fordi der bruger du faktisk serratus. Det gør du ikke, når vægten kommer den vej fra. Det skulle i hvert fald belaste. Det skulle i hvert fald virkelig anstrengende. Ja, det bliver meget svært. Ja, det er bare ligesom bagskulder på et skulderpres. Ja, det begynder jeg at tælle med i min volumen nu. Det synes jeg også, du gør. Så ja. Får man lige pludselig en anerkendelsesværdig bagskuldervolumen. Jeg skriver også min squat, som jeg ikke har på baglåret. Ja, ja. For lad os gøre det. Hvad hedder det? Nej. Så sådan høj kontra lav volumen. Nu har vi jo opført argumenter begge veje. Og jeg synes ikke, der er nogen konklusion på det, men folk må tage og take a feel. Så konklusionen er, at jo hårdere og jo mere præcis du træner, jo mere eller ønsker at træne. Ja. Jo mere du belaster dig selv i hvert sæt, jo lavere en volumen har du brug for. Ja. Hvis du gerne vil kunne se sådan progressive overload ske, i hvert fald. Ja. Fordi sådan sandsynligheden for progressive overload falder, desto højere din volumen er, fordi du kan højst sandsynligt ikke restituere fra det. Hvis du har 15 sæt, 20 sæt på en session til den samme muskelgruppe. Sådan, det er junk volume. Så. Det var sådan set det. Jeg tænker, altså jeg ved ikke, om vi er done for today. Altså jeg skal ned i vuggelukken lige om lidt. Jeg tænker, at vi havde du snakket ned om nogle tager nogle spørgsmål, men dem kan vi tænke, at vi kan tage næste gang. Right. Se, hvad vi får en gæst på næste gang også. Ja, vi må se. Så er de juicy spørgsmål nok ikke til den gang. Nej, det kan jeg nok ikke svare på. Hvad hedder det? Det håber jeg i hvert fald ikke. Så er der et eller andet, så er der i hvert fald et eller andet helt galt. Ja, det må vi se. Men i hvert fald, jeg tænker, at vi tager måske jeg laver den her gæsteepisode, der har vi har nok lidt mere tid den onsdag der. Mm. Laver en gæsteepisode, og så laver vores egne episoder oveni, så vi lige har sådan ekstra. Men i hvert fald, tak for at I lyttede med, og husk nu, at sådan en snak om træning er sponsoreret af Gasp, Better Bodies, Supplements, Supreme Subs, Make It, og Dansk Sundhedsteam. Og Naturlig Atlet. Og Naturlig Atlet. Og det er ikke os. Nej, det er ikke os, naturligt. Tak for i dag. Ja, tak for at I lyttede med. Tak for at I lyttede med, og vi ses jo nok næste gang. Og så håber vi, der var noget food for thought. Ja, der er jo noget, man kan tage og føle på, og tage og lytte til, og så kan man danne sig sin egen holdning. Og det er jo også sådan set det, der er det vigtigste, ikke? Jo. At man gør det, man selv har lyst til. Og det er jo ikke en rigtig måde. Nej, men lad være at komme til os, og så tro, I skal træne med høj volumen. Ja, det er jo ikke definere høj volumen i hvert fald. Nej, der er ikke nogen sådan grundlæggende definition, og sådan, jeg tror også, måske, at man skal passe på med, at lav volumen bliver for lav, og for høj volumen bliver for høj. Så sådan, ja. Find en volumenlandmark, du restituerer fra. Altså, og hvis du progresser, så gør du noget rigtigt. Og så lad os bare kalde det træning. Ja. Lad os bare kalde det progressive overload. Men snak om træning, ikke? Du har en progressive overload tilgang. Super. Det affinder os også lige pludselig, at du har en volumen, du restituerer fra. Ja, alle, og hvor end den så er henne? Igen sådan der, alle gør det her for at lave fremgang. Så laver du fremgang. Så er det ikke helt skidt. Der er altid noget at optimere, men du er nok godt på vej. Præcis. Tak for den her gang.